Venner, det er endelig blevet tid. Jeg har endelig samlet det bedste squad overhovedet til at lave sæson 3 awards. Så velkommen selvfølgelig til JK og til Opinji. Velkommen til, boys. Tak for det. Tak for det. Og jeg ved godt, videoen kommer meget sent ud, så jeg håber stadig, at JK og Opinji kan huske lidt af sæson 3. I realiteten, så skal man bare tage Winter Wildcard ud af sin memory, og så huske, hvad der skete før det. Men ellers så har jeg jo mit flotte slideshow her til at guide os en lille smule igennem, så... Nu kan vi jo sige, at den nye sæson har været ude i cirka 2 uger. Hvad synes I om den indtil videre? Jeg har faktisk ikke spillet så meget grundet julen, så jeg er lidt sent ude, så jeg ved faktisk ikke. Jeg ved, at der er en Podolski sådan level 8, der ser ret god ud. Ja, det snakker vi om i sæson 2, at jeg var lidt sur over, at der ikke var nogen af de her grindkort i blandt andet sæsonfremskridt, og I sagde, jo, det er fedt, der er packs i stedet. Nu kan man vælge imellem dem, så jeg tror, at de har prøvet at gøre... De må have set sæson 2-videoen og tænkt, hvordan gør vi dem alle sammen tilfredse? Ja, 100%. Ja. Men jeg synes også, at den er fed nok indtil videre. Hvis jeg trykker der, så kan vi se nogle meget pæne billeder af JK og Pinji. Det er det samme billede. Ja. Vi starter selvfølgelig med den bedste promo. Og igen, Winter Wildcard er jo en del af den nye sæson, så derfor tager vi ikke den med. Så vi har altså Thunderstruck, vi har Dynasties, Radioactive og Road, det hedder det ikke, det hedder Team of the Group Stage. Nå, det var siden, du har taget hans Road to Knockout kort. Nej, det der. Hvad mener du? Team of the Group Stage, du tænker på. Ja. Ja, det der, det er jo Road to Knockout. Er du sikker? Ja. Okay, JK er en kortnørd, og det lever jeg fint med. Jeg tager mit første L i videoen. Hvad siger I? Vi snakker godt ud, vil jeg sige. Ja, det vil ikke være en Lasse Bækkelund video uden fejl. Nej, det er rigtigt. Du tester hukommelsen her. Ja, jeg sad med footband åben ved siden af lige for at se, hvad der ellers var på dem egentlig. Jeg har ingen anelse om, hvad der er sket i løbet af de her promoer, om der har været... Jo, er vi ikke en om Thunderstruck? Det var løbet af Black Friday. Jo. Ja, det var sindssygt. Det var 10 ud af 10. Ja. Jeg også tror også, jeg er på mest Thunderstruck egentlig. Ja. Jeg synes egentlig, ideen med de to promoer i midten, med sådan at lave en eller anden form for tema, I ved, med søstene / forældre i Dynasties, og så kemi med Radioactive, det kan også noget, men egentlig Thunderstruck er sindssygt. Ja, det er også sindssygt. Ja, fordi jeg vil sige, Dynasties, altså jeg er enig med, at ideen er god, men jeg synes bare, altså, det er jo svært at lave sådan en vildt god kort ud af det, så rigtig mange af dem, der kom ud af sådan brødre, eller hvad end det har været, det er jo bare dårlige kort. Ja, det var de siddede lort. Altså, så de har selvfølgelig fået nogle gode kort ind, som den ene del er altså duoen, men den anden del er jo typisk bare virkelig, virkelig dårlig. Så er der virkelig meget skrald, man kunne pakke i den periode, hvorimod jeg synes lidt mere i Thunderstruck, at der var væsentligt flere sådan sjove kort. Ikke, at jeg fik nogen, men... Nu overvejer Bækken Larsen Icon, så går han for 24k. Ja. Det pakker han faktisk. Ja. Jeg har sjovt nok også valgt Thunderstruck. Tillykke. Også fordi at der var det her med, det var under Thunderstruck, tror jeg, at de introducerede de her 10 coin pack, 30 coin pack, som man kunne åbne hver dag og sådan. Der skete bare virkelig meget under den her promo. Og så var der hvad, hvor mange special kort var det der var i packsene på det her tidspunkt? Var det 100 kort eller sådan noget? Det var også noget re-release, men... Ja, det må de gerne gøre noget oftere. Jeg synes også det var en sindssyg promo. Så har vi den bedste objektiv spiller, og jeg vil gerne starte med at høre, har I prøvet nogen af de spillere her? Nej, jeg har mødt Loftus Cheek, og altså, han er jo nærmest bedre. Nu har han 88 for det der kort af, så han er blevet endnu bedre. Og bro, han er sindssyg. Ja. Så jeg fortryder, at jeg ikke lavede ham også, fordi det kan faktisk ikke græde så meget. True. Jeg har Maldini, nej, jeg har både Maldini, Loftus Cheek og Bailey. Det kunne du i Sebastian. Men jeg har kun spillet med sådan to kampe med Maldini for Objective dengang, og så nåede jeg ikke at gøre det færdigt. Men Loftus Cheek har jeg på bænken, og han er fremragende. Jeg vil også sige, at jeg har tidligere kaldt Loftus Cheek for den bedste midtbanespiller i spillet, som jeg har prøvet i år, fordi at jeg har i hvert fald 100 kampe med ham på min second account. Og han er vanvittig. Altså, han er sådan en... Hvis han bare lige havde noget bonghår, så ville han jo være hullet, tror jeg. Det er lige det, han mangler, men ellers så er han stor, han er hurtig, god til at forsvare, god til at angribe, han kan sgu det hele. Lige et skud til den nyeste af de kort der, Luis Alberto. Han er faktisk også rimelig god, sådan en lille tekniker på midtbanen, men desværre bare for svag til sådan at bruge. Men ellers så har det været lidt skidt med objektivspillere, synes jeg, i den her sæson. Også fordi, at der ikke var nogen netop i sæsonfremskridt. Der var ikke nogen level 30-spiller, som var sådan god. Så jeg har også taget det nemme valg at gå med Loftus Cheek. Jeg håber, I har kortet derude. Det er faktisk det er rigtig, rigtig godt. Så har vi det sjoveste kort. Og igen må jeg sige, at det her det er jo bare nogle spillere, jeg har valgt. Ikke fordi, jeg har prøvet nogen af dem faktisk. Jeg ved, JK har prøvet Quartadona. Opinji, du har sikkert Paggy Minicius, hvis vi kender dig. Ja, jeg har bare valgt nogle 5-star skillers, og så skal I fortælle mig, hvem I har haft det sjovt med. Ikke var der skille, han var stinkende ring. Nå, kom igen. Og så tabte jeg også 200.000 på. Nå, og jeg troede lige, du mente penge.
Well, yeah. Altså, i coins? Det er, ja, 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 jeg forstår. Åh, hvad fanden, altså, yes. Sjoveste kort. Der var noget over at bruge det der Rasmus Højlund-kort. Det kan jeg sådan set godt lide. Mm. Det var ikke, fordi det var ret godt. Ej. Jeg havde jo Neymar på lån, så jeg ved ikke, om jeg føler, om det tæller. Mm. Men det var det bedste kort, jeg nærmest har prøvet, som ikke er Icon. Hvor mange kampe havde du ham på lån? Tror jeg 10. Jeg tror, han havde spillet 4 eller sådan noget med ham. Okay. Det er alligevel en lille sample size. Jeg er tilbage. Ja. Ja. Du er klar, det er de store turneringer med lånspillere. Ja, yeah, yeah, I will be there. Ja. Hvad siger du, Pinchy? Jeg sidder faktisk lige og kigger på mig. Jeg tror ikke, jeg har prøvet særlig mange. Den eneste, den færdiggjorde lige den anden dag, det var så bare SPC-versionen af Zidane's kort. For at danses. Så var den 92, skal det passe. Wow, så du er virkelig sådan grinder, meta-grinder endda. Ja, selvfølgelig. Jeg skal bare have Zidane. Altså, ja? Okay, det er så, ikke du real mand. Og han er vanvittig. Altså, ja. Det er det eneste, men jeg har min hold også ikke sådan fuldstændig sindssygt, men han er da virkelig, virkelig god. Men jeg har heller ikke rigtig prøvet andre, det er lidt for dyrt. Ja. Jeg sidder og kigger på Vinicius og tænker, ham gad man godt at prøve. Ja, det gad jeg godt. Det må jeg bare sige. Det må vi spare op til. Hvad har jeg egentlig valgt? Fordi det er trods alt 2 uger siden, jeg lavede det her slideshow. Jeg har åbenbart valgt Kvart og Skilja. Ja, det har du godt strækket tilbage. Jeg har ikke brugt ham. Men jeg tror, jeg valgte ham, fordi jeg vidste, det var at JK havde brugt ham. Ja, det var en forfærdelig oplevelse. Okay. Jeg glædede mig så meget, og så blev jeg bare så skudt. Så jeg skulle have skrevet her, og vinderen er ikke Kvart og Skilja, i hvert fald. Men skriv gerne ud i kommentarfeltet, hvem den sjoveste spiller, I fik prøvet derude i sæson 3. Så har vi mest irriterende modstander. Ja, hvordan? På Pindy, der er du jo, derovre til venstre. Ja, alle har ham også. Altså sådan, ja, der er virkelig mange, der har ham. Men jeg vil også bare sige, nu er det selvfølgelig det efter sæsonen, men nu spiller jeg lige VL her, den sidste VL. Ja. Jeg forstår ikke, hvor alle har fået coins til at lave samtlige icons, der er i spillet. Nej, det forstår jeg. De har dem alle sammen. Det er fuldstændig sindssygt. Altså, jeg har en, og jeg sådan, det var nærmest alle mine coins. jeg forstår det ikke. Nej, altså, jeg spiller trods alt 2 VL's, ikke? Men jeg tror, at jeg spillede 5 kampe mod hold, der havde både Zidane, Mbappe, Eusebio, Hulit. Sådan, og det forstår jeg heller ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Jeg ved godt, jeg er dårlig til at have coins og bruge coins og alt det der. Men umuligt, at man bare lige kan have 10 mil liggende sådan i foder eller coins eller sådan noget der. Enig. Men har I nogen bud på spillere, der har onduleret jer fuldstændig? Er der nye kort, der har gjort det? Jeg har haft et par dårlige oplevelser med Holland, fordi jeg undervurderer ham for meget. Ja, enig. Hvis jeg faktisk siger Arojo, det er egentlig godt hed frem, for han har ham her altså på kampen, hvor jeg tænker, du fylder fandme meget, og du er stor, og du er hurtig. Der er ikke en, der skiller sig decideret ud, synes jeg. Jeg synes ikke, Zidane. Okay. Jeg har en for sidste par dage, men det er også bare, jeg hader bare generelt Bax. Så jeg siger Theo Hernandez. Theo Hernandez? Ja. Mm. Det er bare irriterende at spille mod. Det gælder samme gælder, men de er for samme promo. Altså sådan, det er for meget pace på et kort. Jamen, jeg er enig. Jeg hader også Bax, men jeg tror faktisk ikke, jeg har mødt Theos kort der. Nå. Med det er tror jeg. Ja, jamen, koster han ikke sådan en mil? Jo. Altså, når du ser en venstreback, der har sådan en lystår, ja, så du er færdig. Jamen, har hans normale kort ikke det? Sikkert, men der er jo ikke nogen, der har det kort. Jeg vil sige, jeg tror, der er flere, der har hans guldkort, end der har hans dynasties. Men okay, godt shout, Pindy. Godt shout. Altså, jeg tror, jeg tænker på Haaland, fordi den der weekend, eller de 2 uger der, hvor man skulle score alle de der mål med Haaland, der mødte du ham jo hele tiden. Og folk, de quittede ikke blandt andet, fordi at jeg kan lige nå at score et mål med Haaland, så tæller det, bla bla bla. Så ham var jeg rigtig irriteret på. Og så valgte jeg sådan efter 2-3 uger eller sådan noget, selv at gå i gang med den grind. Så var det mig, der var irriterende lige pludselig. Og derfor tror jeg også, jeg har valgt Zidane, åbenbart. Ja, det gav mening. Det kommer. God tale, der endte ud i antiklimaks. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har valgt Zidane. Jeg gætter på det bare, fordi der er mange, der har ham. Jeg synes egentlig, han er jo et sjovt kort, men han er jo ikke sådan decideret super overpowered. Nej. Han er slet ikke stor nok til at være sådan dominerende på en midtbane, synes jeg. Overhovedet ikke. Altså, der er virkelig mere nederne med Eusebio end bare Pør. Altså. Nej, de er offensive der. Når man stadig render rundt med Tip i forsvaret, den er altså ikke særlig god. JK, har du fået et af de nye Saliba-kort? Nej, jeg har Ben White i forsvaret. Han er håbentlig. Hvorfor har du ikke Saliba? Det er fordi, jeg gerne vil kalde Walker, men man skal have assist. Jeg har 0 assist, og jeg spiller 40 kampe med ham. Spil 1 squadbandskamp, bro. Åh, men det gider jeg ikke. Tag 8 minutter. Come on. Ja, jeg skal lige overveje det. Så har vi bedste SBC-spiller. Ja, Eusebio. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Den vælger du? Ja, han er fuldstændig broken. Ja, jeg er bange for, at jeg har valgt noget lort her. Altså, jeg vil godt gå med til sådan en honorable mention til især det der Auba-kort. Men en gang, jeg møder det, hvor folk skifter det ind. Come on. Altså, hvorfor har man så meget pace på bænken? Altså, sådan, det... Ja. Det er bare sige, Eusebio, jeg hader det, og han er begge benet, og han er ikke engang dyr. Og han er nem at få. Altså.
Er han så billig? Jeg har været i gang med ham i 4 uger. Eller sådan noget. Okay. Men ja, det er måske bare mit problem. Du rammer den nok under teamet, ja, så. Jeg kan forestille mig, at jeg har valgt Aubameyang, fordi han er den eneste af dem her, jeg har lavet. Og det har jeg også. Så tak for det, Opinja, at du lige giver skud. Så hurtigt er han faktisk ikke engang. Kan vi snakke om det? 91. Men i indgame synes jeg stadig, det føles som at det er 95 plus. Hvis man kender Auba fra hans bedste Arsenal og Dortmund-dag, så skulle han have sådan 97. Men det havde måske også lige været grov nok. Jeg havde også lavet den for 100 kroner. Jeg kan bare virkelig godt lide det der Renan Lodi-kort, og så Aubameyang. De får jo fuld kemi, de to, fordi at han er radioactive. Det er bare de to er sammen. Så super fedt kort, det håber jeg, nogen af jer bliver glade derude. Mest overvurderede spiller, og der er det så også det forkerte Haaland-kort, eller hvad? Ja, det er det. Ja, det må vi jo bare leve med. Jeg havde ikke flere bud her. Jeg var sådan, jeg gik ind og kiggede på pris, og så tænkte jeg med Haaland. Jeg tror mest, at tænke i forhold til, at alle har fået det her andet kort gratis, og selvom der selvfølgelig er masser af shooting til forskel, så har man jo ikke lyst til at betale de coins for det kort der, når man alligevel har fået et Haaland-kort gratis, tænker jeg. Og Messi, han er bare for lidt i pace. Messi, han er lort. Altså, det er forfærdeligt. Har du haft ham? Om. Ja, jeg havde ham den der weekend. Nå? Jo. Jeg solgte ham det også igen. Ja, du gik 15-5. Det var ret... Ja, det var ikke så godt. Det var fint. Ja. Ellers så... så er kvartalskilje, hvor jeg skulle heller ikke ind på noget. Nej. Og så... Er der andre? Ja, hvad er der ellers? Dynasty, har jeg prøvet noget der? Nej, altså Højlund var sådan set fint nok til prisen. Sida. Jo, Thuram var totalt skuffende. Den ham midtbanespilleren? Ja, jeg tænkte, okay, så har jeg Vira. Det havde jeg ikke. Det blev han var så god sidste år. Ja, det var han ømme. Ja. Han synes så stærk. Jeg ved ikke, Zidane fik jo, fik han ikke et 95-rated kort samtidig med den der SBC? Jo. Det kunne det godt være, at det måske har været lidt overvurderet i forhold til, hvad jeg det koster. Det, altså, jeg prøvede den i draft, der var den sindssyg. Det tæller nok heller ikke så meget. 3 mil er meget for det kort. Ja, det er det. Ja, og hvad koster SBC'en? 1-2. 1-2? Er han så billig? Det tror jeg. Jeg kigger lige, 2 sekunder. Jeg har tænkt på det 1-2, den jeg tjekkede sidst. Ja, 1-3, ja, okay. Ja, 1-3, okay. Er han faktisk kun 1,3? Så er hvorfor er jeg så gået igennem, eller gået i gang med Eusebio? Han er dobbelt så dyr. Jeg har også valgt Messi. Det lyder som om, at det er vi meget, meget enige om. OPNG er real-fan, jeg har prøvet ham. Så vi siger, at Messi var den mest overvurderede spiller i sæson 3. Mest undervurderede spiller, der har jeg en. Og I kan se ham på skærmen. Ja, det kan jeg da. Brav Brunes, han var rigtig god for mig i en VL, hvor han kom ind og fik 4 kampe fra bænken. Det er sådan det, jeg har gået ud fra. Ellers så... Synes jeg jo egentlig, mange af de spillere, jeg bruger, de er undervurderet, fordi jeg kun har sådan billige spillere. Men det kunne være, at I havde nogle bedre shouts, JK, du skifter rigtig meget rundt på dit hold. Ja, det er der en grund til. Det gætter jeg på, at du også gør. Eller, det ved jeg faktisk ikke. Det gør jeg faktisk ikke. Men jeg har været dårlig de sidste 2 måneder til at skifte meget rundt og prøve nye spillere og sådan noget. Så han var lige mit eneste bud, ham her. Jeg skifter heller ikke så meget. Så igen, jeg sidder også bare, hvis folk understår, jeg sidder og kigger til siden, så jeg sidder bare på footbind og klikker rundt på de hold her. Sådan. Jeg er ikke sådan... Nej. Så ikke jeg falder over noget sådan helt åbenlyst. Nej, same. Jeg synes heller ikke, at jeg har det store. En eller anden billig spiller, som I købt kun på grund af kemi, og så endte han bare med at være decent. Giv mig lige 2 sekunder. Jeg har ikke prøvet nogen team of the group stage, fordi jeg synes altid, at de er alt for dyre. Jeg pakkede Alvarez. Okay. Men jeg vil ikke kalde ham undervurderet, fordi han er ret dyr. Og han er fin nok, men han passer nok meget godt til sin pris, tror jeg. Ja, okay. Ja. Okay, så går jeg... Vent, Thunderstruck? Ja. Den er også en del af... Det er fordi, den er ikke under sådan søge ude i squats, nemlig. Men der er jo også den der Blink i de unge SBC, vil jeg. Ja. Men så vil jeg smide honorable mention til... Der er faktisk en del kort. Der er både Joe Linton, som er sådan 14k. Der er Juan Cuadrado, ham har jeg låst. Han er 180k! Ja, han er blevet virkelig god. Ja, det er det, jeg har brugt ham et par gange som indskift. Han er virkelig god. Ja. Og så er der Kim Little fra Arsenal. Har du brugt hende i Lukko? Jeg har en løs. Wow. Hun har 94 i dribling. Ja. Og hun mister den bare ikke. Så ja, hende kunne jeg faktisk godt lide. Nå. Ja. Vi rater det. En lille Arsenal female. Jeg ved, hvordan de smider på banen der. Opinji. Ivo, ja, ja. Ivo Olga. Hvad siger du? Jeg burde faktisk få Ivo hende igen, og det gør jeg også snart. Der er kommet en ny ind, hvor det passer ikke. Ja, 93 rated kan man blive. Ja, det er præcis. Det skal de have gjort, men jeg må indrømme, at jeg ikke rigtig lige faldet over andre. Igen, jeg skifter lidt rundt mit hold til at svare på det. Ja. Jeg har ikke noget godt bud, nej. Det skulle også helt i orden. Jeg har valgt ham, fordi det var det eneste, jeg havde gået ud på. Ej, what? Og så har vi JK. Jeg ved, at vi begge to har været kede af det, over at vi kom for sent i gang med det her.
Men den bedste Evolution-spiller, fordi jeg synes jo faktisk, sæson 2 var sådan lidt slatten. Det tror jeg også, vi blev enige om sidst. Ja. Men nu er det begyndt, nu er det begyndt rigtig godt at komme i gang. Ja, ja, man kan i hvert fald ikke sådan rigtig følge med, synes jeg. Men mindre man er sådan en rigtig nørd, der sidder klokken 7 hver aften og har et dokument at skrive ned i, så altså Claes Hansen, han har altid dokumenter til alting. Men Braithwaite havde et kort, hvor at man kunne få ham til at være 89 rated med 5-star skills, 5-star weak boot. Sådan helt absurd, men jeg nåede ikke, og det gjorde du heller ikke, okay. Nej, men jeg ved ikke, om der overhovedet var mulighed for at nå det, om den ene overhovedet var udløbet, før den anden blev tilføjet. Nej, det er egentlig et godt spørgsmål. Der er fuldt svar efter. Jamen, jeg kan heller aldrig finde ud af, om, fordi mange af de der Welcome to Evolution skal være med, som man får plus en og sådan noget, men dem har man jo kun en af, og jeg ved ikke, om alle kan få dem til at lave en ny account, men min den udløb den anden dag. Jeg fik den aldrig lavet. Nå, okay, så er den måske ikke. Jeg tænker i hvert fald noget, der bliver sindssygt spændende, det er Evolution som resten af året. Jeg er godt nok spændt på, om man sådan til sidst kommer til at bare kunne lave 99-rated Evolution og sådan noget. Ja. Også under Team of Year. Også under Team of Year, om der kommer sådan nogle absurde... Tror du, de kommer til at presse prisen endnu mere? Ja, jeg må ikke, der kommer en 250.000 Evolution på et tidspunkt. Nå, men jeg tænker også, når de begynder at kunne putte sådan gode PlayStation Plus i dem, ja. Så tror jeg, de kommer til at lave dem dyre. Og skills og weak foot og sådan noget. Præcis. Jamen, de er der jo allerede. Er det ikke? Jo, men jeg håber ikke, det bliver dyrere end 250.000. Det er sådan, det er max for mig, ellers så vil jeg hellere bruge coins på markedet, fordi man låser trods alt en spiller. Du kan legit have en tradable spiller, og så lige pludselig sådan låst. Ja. Men jeg har valgt Braithwaite. Jeg kunne egentlig godt have valgt Rigoni, som jeg har lavet en video om. Jeg havde sådan cirka samme kort som Braithwaite, med 5-star skills, 5-star weak foot. Og han er da også fin nok som indskifter, men jeg synes ikke rigtigt, jeg sådan ville tage ham ind her, før jeg havde brugt ham mere fast. Og der har jeg tænkt på, at hvis Messi han får en Team of Year, så er Rigoni jo også argentiner fra MLS, og det vil passe rigtig fint sammen. Så må vi se på det på det tidspunkt. Men jeg vil faktisk gerne høre jer derude i kommentarfeltet. I må have lavet nogle fede evolutions. Også her i starten af sæson 3, det er okay. Eller sæson 4, det er okay, hvis I skriver det ned i kommentarfeltet. Men hvem den bedste er, som I har prøvet? Som JK sagde, han var i gang med Carl Wargaard, Pinty skal i gang med Olga. Der er masser. Jeg er i gang med sådan 7 andre, så det er fint nok. Kan du virkelig holde styr på det, når du har gang i så mange på én gang? Jamen, du holder styr på det. Bare tag en efter en. Jeg vil slet ikke kunne magt at have så mange gange på én gang. Det er jo ikke altid det optimale, man laver, men jeg ser opgraderer bare danske spillere. Nå. Så det er jo, altså jeg har bare en god række ret højt rated danske spillere nu. Okay. Hvem er den højst rated? Det må være 87 rated Jakob Brun Larsen. Ja, okay. Ja, så det er random pinty, det må jeg bare sige. Og så har jeg en Gustav Isaksen 85 rated med 97 pace. Okay, jo pinty. Det er altså... Ægte FCM-fan jo. Selvfølgelig. Nå, MVP. Spørgsmålet er, bliver Mbappe MVP for tredje sæson i træk? Håber jeg med. Hvad siger I? Ikke det kort der. Ikke det kort der? Det synes du er dårligt, eller hvad? Jeg har bare ikke mødt det. Folk spiller stadig med Player of the Month for, hvad hedder det? Det er true. Det røde, hvad hedder det? Trailblazer. Ja, det er præcis. Så hvem vil I ellers give til? Jeg siger Neymar. Ja, Neymar, han har fortjent det. Nu får han lidt nyt kort også, så han tager sikkert også MVP næste sæson. Come on. Får han nyt kort nu på fredag? Ja, han får på fredag, ja. Fuck, hvor nasty, at jeg gemmer packs til fredag. Han får faktisk to kort. Nå, jeg fejrer han. Men det forstår jeg ikke helt, fordi så vidt jeg har hørt på fredag, så fejrer Nice i år, det bliver 5-stars, eller 5-stars skills og 5-stars weak foot. Hvor fanden får Neymar så kort, når han har begge det? Godt spørgsmål. Ja, jeg ved heller ikke, om det kan være, at de ændrer den, så han også kun får et kort i år. Jeg synes heller ikke, det giver mening med to kort. Men, må vi se. Jeg synes faktisk, det er fedt nok, det der med, at i stedet for, hvad var det? Det var for 2 år siden, det var der sidst, ikke? Hvor at, det var, så havde de fået plus lidt i 3 stats på det ene kort, og plus var det ikke sådan noget i den stil. Jeg tror også, der, det ene der var med skills, og det andet var også weak foot. Det kan jeg huske med ressource. Nå, var det det? Ja, for det er ressource. Det ene kort, det havde 5 i skills, og det andet havde 5 i weak foot. Ah. Det synes jeg i hvert fald er en god idé. Fedt at bringe den tilbage. Jeg har valgt... Mbappé! Du har heller ikke prøvet det, jo. Nej, overhovedet ikke. Men problemet er, jeg ved ikke, hvilket kort jeg møder. Jeg ser aldrig, bogstaveligt talt, aldrig modstanders hold. Jeg ser altid Mbappé. Det kunne lige så godt være det her kort. I hvert fald. Jeg ser for selvfølgelig, fordi alle andre ikke vil skippe. Men det er faktisk lidt vanvittigt, at i forhold til SBC'er, jeg har virkelig glemt mange, fordi som du selv sagde med Frankie de Jong, burde jo nok også have været her. De endte jo med at kunne vinde en. Men Mbappe også. Hans player of the month. Han var vel under. Begge var det to. Det? Var det? Sikkert. Ej, kun den ene måske. Men
Han burde måske have været her, og det tror jeg egentlig var det. Tak fordi I så med. Jeg vil lige sige, venner, jeg ved godt, at den her video bliver måske lidt akavet, fordi at den kommer så sent ud. Det lover jeg, at det bliver sidste gang. Det er altså kun på grund af jul og nytår og alt det her, der har været. At det har lige... Fordi jeg kan ikke bare lave den selv, fordi så får den ikke nogen visninger. Jeg skal have JK og Pinchy med, fordi at de er kloge og alt det der. Så tak fordi I gad at være med endnu en gang, gutter. Selvfølgelig. Det var, jeg har hat-trick nu. Hvad? Jeg har fået et hat-trick. Det har du. Det har du sgu. Ja, ikke engang, mand. Kom igen nu, Pinchy. Det var, du takkede jo pænt nej til den første, kan man sige. Ja, men det er rigtigt. Sorry. Så den er du selv udenom. Så skriv, hvad I vil have med til sæson 4. Hvornår slutter den her sæson egentlig? Ingen negativ. 3 uger? Hvad mener du? Ej, lidt mere. Cool. Så er der sådan 26 dage nu. Eller 22 dage. Ah, okay. 22. Det er faktisk 3 uger. Altså, det er kun 3 uger. Ja. No. Okay, så shit, jeg er bagud så med XP og sådan noget. Jeg har level. Jeg har level 4. Jeg har også med level. Okay, hvordan er det, når du spiller selvfølgelig ikke ud over det? Nej, okay. Nej, det er lidt nederen. Nå, men venner, tak derude, fordi I er så med. Husk at smide like på videoen, hvis I godt kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi også bare næste video.